Tyler Robotex Academy Kapitel 2 Drømmesekvens 1 Snabel af Camillian Junior High School Afsnit 101 Jan 2021. En hver, der synes det var en god idé at surfe minutter før skolestart, ville aldrig være en ideel kandidat til Tyler Robotex Junior Academies også kurs 7. Studerendes atlet for skoleåret 2016-2017. Vi tre drenge fra 7. klasse vidste det ganske godt. Tyler Robotex Junior Academy hverken promoverede eller kondonerede sine studerendes deltagelse i hverken ikke organiseret eller organiseret sport. Det var onsdag, og forestillingen om grøft denne skole appellerede til at bekæmpe svær. Ingen skolepatruljer kom nogensinde til Kokomo Beach, sandet var for blødt, så deres patruljegolfvogne sidder fast. Det var for meget en risiko at jagte efter de lokale børn, der surfede i skoletiden. Faktisk havde patruljerne forvekslet os med turister flere gange. Den prank blev hurtigt gammel. Vi var uden nogen undskyldning. Klokken var 7:30, og vi overvejede seriøst, om vi skulle surfe eller ej. Vi stod side om side og stirrede blankt ind i det seolianske vand og bølgerne. Himlen var klarblå med 85 grader vind. Det stærke solskin og de høje vindhastigheder gjorde det til et ideelt tidspunkt for surfing. Kun voksne turister surfede dog. Vi vidste, at de var turister, fordi ingen lokal voksen surfede tidligt om morgenen. Desuden var deres udstyr nyt. De havde overdrevet det med deres sikkerhedsudstyr. At deres brædder ikke var ridset, og at de støjende skride af spænding adskilte dem fra de lokale, der surfede. Jeg stod mellem Maui og Kaif, de var begge omkring en tomme højere end jeg. Vi var skjorteløse og skoløse. Vores shorts var fra i går. Vi havde ankelstrengen fastgjort til vores brædder, som vi holdt oprejst i vores højre hænder. Vi lyttede til lyden af brusende vand, der kom til hvile ved kysten, ledsaget af bløde vinde. Dagslyset spillede djævelens advokat med vores sind. Det var problematisk at surfe i 15 minutter og derefter løbe til akademiet. Rektor GP. Jacqueline, eller dramadronning, ville have en vrede over vores våde hårde shorts. Hun havde fanget os tre og andre på denne måde tidligere. Det var enten nu eller aldrig. Tiden var ikke på vores side, og det så ud til, at vi havde mindre af det, hver gang vi ville gøre vores egne ting. I sidste øjeblik besluttede vi ikke at gå på surfing. Vi løsnede strengene fra vores ankler, bar vores brædder under vores arme og begyndte at vandre tilbage til hovedvejen, som var cirka en kvart mil op ad den sandede bakke fra kysten af Kokomo Beach. Det hvide sand føltes køligt under vores fødder. Denne vej var blevet båret i jorden af os og de andre lokale over en periode på flere år. Turister ville ikke vide om denne vej, medmindre de gik tabt og uforvarende støtte på den. Begge sider af stien var fyldt med buske, buske, blomster, kimplanter, andet løver og underskov. Bier, firben og gnaver krypterede, da vi passerede. Fodspor og kloaftryk af krabber, skildpadder og fjervæsener var tydeligt synlige langs den sandede sti. På toppen af bakken løb Kokomo Beach drive parallelt med kysten og buede derefter venstre omkring 5 miles ned ad vejen ved den vestlige spids af stranden. Der var to baner i hver retning. De første baner blev normalt fyldt med parkerede biler og turistbusser. Langs begge sider af vejen var der mange typer virksomheder, der henvendte sig til turister, tankstationer, hoteller, bed and breakfast huse, gæstehuse, gavebutikker, søudlejningsfirmaer, spisesteder, kaffebarer og isbutikker. Virksomhederne på Kokomo Beach trivedes med turisme barfodet og shirtløs med vores brædder under vores arme. Vi sprang over gaden og gik ind i Kais families forretning, Maritime Ventures. Hans forældre, hans to voksne brødre og hans bedste forældre havde drevet butikken i godt over 3 årtier. Rutinemæssigt i åbningstiden lejede kunderne enten udstyr eller returnerede det. Vi fandt vej til baglokalet, hvor Kais bedste forældre reparerede noget udstyr. Vi blinkede og nikkede til dem. Vi stablede vores brædder på det tildelte stativ, hentede vores skoleartikler, tog vores t-shirts og flip-flops på og gik derefter ud af bagdøren. Vi tog en taxa til akademiet. Tyler Robotex Academy var beliggende i centrum af Honolulus travle forretningsområde. Selve bygningen blandede sig blandt andre forretningsbygninger. Turister ville ikke vide, hvad det var, da de så det. De fleste troede, at akademiet simpelthen var en anden forretning. Den struktur var en perfekt terningform, en kvadratkilometer bred og 15 etager høj.
Dens design med fire store sorte vinduer, der forbinder tagterrassen, fungerede som et underholdningscenter med en cineplex, en enorm udendørs pool, et par volleyballbaner med autentisk strandsand, nogle butikker og et antal spisesteder for at nævne nogle få. Dens stueetage var gadeudgangen. Der var 5 etager under og 5 etager over plus tagterrassen. Der var flere procedurer og protokoller, der skulle udføres, inden nogen studerende eller voksenforsker fik lov til at komme ind. Når du først var kommet gennem hovedindgangen fra gaden, Honolulu Boulevard, blev du mødt med en oval formet reception, der var totalt automatiseret. Her. Ed robotreceptionisten bød alle, der gik gennem hoveddøren, velkommen. En efter en fortsatte vi til det udpegede sted for at underkaste os flere scanninger startende med ansigt og øjne, fingeraftryk og DNA-matching. Jeg var sidst. Med fortvivlelse klagede jeg, herre. Ed, det er mig. Intet behov for formalitet. Du ser mig hver dag. Herre. Ed, robot en sikkerhedsautomat med navnet Yorza integreret, automatiseret residuel computerization for all. Alle studerende på Tyda Robotics Academy og voksne forskere måtte videregive det for at komme ind. Vi studerende havde kaldt det her. Ed, fordi hovederne på disse robotter skulle ligne hovedet på en trojanhest. Der var 25 trojanske hestehoved Yorza R. Vi var på mellemstationen, Yorza 13. Her. Ed 13 sagde, ingen kan gøre partner. Ingen undtagelser. Biochips overskrides fra sag til sag. Når vi passerede receptionen, tog vi den blåfarvede elevator til, der førte eleverne ned i klasseværelset og studenterforskergulvet. Der var andre studerende og nogle voksne forskere og mosaikerede tilbage. Tyda Robotics Academy Kapitel 2 Drømmesekvens 1 Snabel A. Chameleon Junior High School Afsnit 101 Jan 2021. En hver, der synes det var en god idé at surfe minutter før skolestart, ville aldrig være en ideel kandidat til Tyda Robotics Junior Academy's også kurs 7. Studerendes atlet for skoleåret 2016-2017. Vi tre drenge fra 7. klasse vidste det ganske godt. Tyda Robotics Junior Academy hverken promoveret eller kondoneret sine studerendes deltagelse i hverken ikke organiseret eller organiseret sport. Det var onsdag, og forestillingen om grøft denne skole appellerede til at bekæmpe svær. Ingen skolepatruljer kom nogensinde til Kokomo Beach, sandet var for blødt, så deres patruljegolfvogne sidder fast. Det var for meget en risiko at jagte efter de lokale børn, der surfede i skoletiden. Faktisk havde patruljerne forvekslet os med turister flere gange. Den prank blev hurtigt gammel. Vi var uden nogen undskyldning. Klokken var 7:30, og vi overvejede seriøst, om vi skulle surfe eller ej. Vi stod side om side og stirrede blankt ind i det seolianske vand og bølgerne. Himlen var klarblå med 85 grader vind. Det stærke solskin og de høje vindhastigheder gjorde det til et ideelt tidspunkt for surfing. Kun voksne turister surfede dog. Vi vidste, at de var turister, fordi ingen lokal voksen surfede tidligt om morgenen. Desuden var deres udstyr nyt. De havde overdrevet det med deres sikkerhedsudstyr. At deres brædder ikke var ridset, og at de støjende skride af spænding adskilte dem fra de lokale, der surfede. Jeg stod mellem Maui og Kaif, de var begge omkring en tomme højere end jeg. Vi var skjorteløse og skoløse. Vores shorts var fra i går. Vi havde ankelstrengen fastgjort til vores brædder, som vi holdt oprejst i vores højre hænder. Vi lyttede til lyden af brusende vand, der kom til hvile ved kysten, ledsaget af bløde vinden. Dagslyset spillede djævelens advokat med vores sind. Det var problematisk at surfe i 15 minutter og derefter løbe til akademiet. Rektor GP. Jacqueline eller dramadronning ville have en vrede over vores våde hår og shorts. Hun havde fanget os tre og andre på denne måde tidligere. Det var enten nu eller aldrig. Tiden var ikke på vores side, og det så ud til, at vi havde mindre af det, hver gang vi ville gøre vores egne ting. I sidste øjeblik besluttede vi ikke at gå på surfing. Vi løsnede strengene fra vores ankler, bar vores brædder under vores arme og begyndte at vandre tilbage til hovedvejen, som var cirka 1/4 mil op ad den sandede bakke fra kysten af Kokomo Beach.